Jeg ser min gamle hørpalme. Jeg tror, den er en 15-20 år gammel efterhånden. Men som noget helt nyt, det har jeg i hvert fald ikke oplevet før, så ser det ud som om, den skal til at have blomster. Prøv at gå lidt tættere på den. Jeg har fået 5 i alt. Og se de blomster, så ved jeg ikke, hvad det er. Der er her også en. Spændende. Så er gået en lille uges tid, og den hørte plantens planter, eller blomster, der blev ret så store. Prøv at mærke, hvordan det delte op i bælge. Her der slutter den første bæl, og her slutter nummer to. Og nu kommer der en tredje bæl ud her. Den her er også på samme måde. Jeg stopper den der. Og der stopper altså en lille smule ud af den tredje. Det er bare enormt spændende. Man kan simpelthen se fra dag til dag, at de vokser. Og se, hvor store de er blevet hernede. Og det er altså her, hvordan den nærmest sprækker op her. Og det samme gælder her. Så kommer der så en ny en ud. Og hvis man trykker på dem, så kan man mærke, at de er fyldt med et eller andet. Jeg ved ikke hvad. Der er 5 af dem i alt. Ikke sådan udtamponeret eller andet hårdt. Jeg kan også se dem der på bagsiden, hvordan de åbner sig. Ja, så kryber ud af sin egen hud. Så er vi ved at springe ud. Det er meget fantastisk syn. Og nu kan man så, ligegyldigt hvor man står henne, kan man se alle 5 på en gang. Og så kan vi se en her. Den er ved at åbne sig. Eller springe det, eller hvad den hedder. Sammen med de to her. Jeg synes, det er ret utroligt syn. Fordi jeg kan se, at der er en masse fine små blomster på den. Da jeg ikke har prøvet det før, så tør jeg ikke sige noget med sikkerhed. Men jeg synes, at alting tyder på, at det er en hundplante, og det blomster, der er på vej. Så mangler jeg altså bare, har jeg bare lige et problem. Og der er mangler en handplante til at
og befrugte frøene med. Jeg har jo ikke ganske vist en i forvejen. En anden en, der står herovre. Lidt yngre end den anden. Men jeg aner ikke, om det er en hand eller en hund. Og der er heller ikke noget, der sådan indikerer noget. Så det. Så tilbage er der så kun at håbe på, at nogle af naboerne eller genboerne skulle have en handplante. Den sidste film om en hørpalme, der blomster. Det er ret specielt syn. Men nu har den stået sådan her en uges tid. Jamen, jeg synes, at den spredte ud til alle sider. Nu sker der heller ikke mere. Den har jo brugt enorme ressourcer på at lave de her.